Jungle in the lane of adventure lives Tarzan. My name is Tarzan, I am Jungle Man. The treetops swing around Jungle Land. Come baby, come out, take your first swing. Let's go, honey, I'm tinkling. Tarzan is handsome, Tarzan is strong. He's really cute and his hair is long. Tarzan is handsome, Tarzan is strong. So listen to the jungle song. Hvad er det, der er sjovt ved det? Lege med de andre. Man springer. Øver på ting. Hvad synes du, Julie? Hvad er det, der er sjovt ved det? Man springer og lærer nye ting. Hvad lærer man? Alt muligt. Salto. Er du god til det? Ja, faktisk. Er det svært? Nej. Prøv at forklare, hvordan man skal lave en salto. Ja, man tager bare hænderne, lænder med hovedet, og så... Ja, det kan man gøre. Så tager man fat i knæerne, og så drejer man bare rundt. Du hopper i en trampolin, og så kommer du op med begge ben og holder fat i den, og så rundt. Ja. Det lyder meget svært. Men hvis man har lært det, så kan man. Så er det ikke svært. Hvad synes du er det allersjoveste? Er det også at slå salto? Nej, det er nok at springe en hel masse at lave alt muligt. Ja. Hvad er det?